Hej, i dag vil jeg meget gerne præsentere noget fra vores kemiserie. Vores populære IC Auto Shampoo Plus. Nok en af de bedre, måske en af de bedste autoshampoo på markedet. Hvis du er glad for din bil og skal holde den, så er det vigtigt at have en god autoshampoo til at gøre den ren, præsentabel, men heller ikke ødelægge lakken. Vores IC Auto Shampoo Plus er specialudviklet til at lave en grundig, men skånsom vask, tilføje en lille smule pleje, men ikke en masse voks. Jeg vil gerne prøve at præsentere for IC Auto Shampoo Plus. Vi vil prøve at vaske siden af den her bil, så I kan se, hvordan det fungerer. Først og fremmest tager vi vores skumlanse med IC Auto Shampoo Plus. Den her er indstillet på 4%. IC Auto Shampoo Plus yder en rigtig god skumydelse på bilen, som også betyder, at det hænger i længere tid og er nemmere at fjerne det snavs, der sidder på bilen. Lad os prøve at se, hvad der sker. Som det nok kunne ses, så yder den rigtig god skum. Det sidder som en slags flødeskum på bilen og sidder og virker. Det gik meget hurtigt med at skumme ind, så nu lader vi bare sidde og virke 5-10 minutter. Hvorefter vi så tager en børst, lige og børster hurtigt over langs siden. Nu får autoshampooen lov til at lige at sidde og løsne den skidtfilm, der sidder på bilen. Efter 5-10 minutter, så tager vi vores kære børste. Lige at køre godt over bilen. Og så fordelen her, det er, at der er bare en fantastisk duft heri. Det er rart at stå og arbejde med, og så er vi heller ikke i tvivl om, at naboen også kan dufte, at vi vasker bil. Det giver også lidt glæde. Når vi så er færdige med at børste den over, så er det jo egentlig så simpelt, det er bare at skylle af igen. Så simpelt er det at vaske med IC Auto Shampoo Plus. En fantastisk fin resultat. Vi har fået en dejlig duft, og så er vi klar til at køre igen. Hvis man så vil være ekstra god ved sin bil, så har vi vores IC skyllevoks. Det vil sige, at man lige kan tage hurtigt, skylle bilen over med skyllevoks, vente 1 minut, lige skylle bilen over igen med ren vand. Så vil man opleve, at du får et lille tynd film på din bil, som afskyer skidtet, så det er meget nemmere at vaske næste gang. Det har vi også en video af under IC skyllevoks. Når vi er færdige med bilen her, så er det måske en fordel, at hvis vi er ude i solskin, lige at tørre den over med et mikrofiber, et tørreskin, hvad man ellers har, for at undgå kalkpletter. Alternativt så kan man have noget afkalkningssystem til sit vand, så man kan skylle den over med kalkfrit vand. Det er på den måde, der undgår man kalkpletter. Tak fordi I så med, og ring hvis I har nogle spørgsmål.